Og vi er hos Lumby i Nykøbing. Det er Volvo og Renault. Det gode gamle Volvo-firma, og der har vi Michael, som styrer butikken. Hvad siger du til, vi har sådan en arrangement på Lolland Falsters Veteranklub en gang om året? Det, vi hygger os fra klubben. Hvad siger du til det? Vi er jo glade for, at vi kan komme. Vi er utrolig glade for at have her, og jeg ser frem til det hvert eneste år. Og er utrolig glad for også at se så mange mennesker. Det er virkelig rart at se, at der er så mange, der går op i de gode gamle biler og holder liv i dem. Det er en fornøjelse. Så I er altid hjertelig velkommen her hos os. Tak skal du have, og jeg håber på, at det smitter lidt af også, at der er nogen, der køber en ny engang, men det kan I jo leve af. Det kan være, men ja. Det her det handler mest om at give jer nogle gode rammer for jeres dukkemarked. Og vi håber, vi fortsætter. Jeg står sammen med Henning, og Henning, jeg vil gerne fortælle lidt om den lille maskine, der står der. Ja, det er lidt specielt cykel, så den her stammer fra Malaysia. Ja. Og det er motoriseret løbehjul, kan man sige. Man stikker det venstre ben ind i forhjul, det højre i baghjul, og så har man det lille håndtag deroppe, og så kører der ud om det. Men jeg vil tro, man skal have en god livsforsikring, skal man køre på det. Ja, det er nok lidt vanskeligt. Du fortalte mig, at du er ved ude på græsplænen med den, og hvad skal rassalere stå på den, eller hvad man nu kalder det. Ja, den er sjov. Hvad koster sådan noget, som en cirka? Altså en hurtig halv, 800 kroner. Ja, det er sgu da det. Det skal vi. Så blev den solgt, og det var jo meget sjovt. Ja, lykke med den. Det var godt.